Det er Renault-motorer, vi er kendt for at lave, og det er Nissan X-Trail firehjulstræk, og det kan de fandme finde ud af. Nu skal vi over køre på de stejle bakker herovre. Der går jeg ind og låser firehjulstrækket, og jeg slår ESP'en fra, fordi nu ved vi helt præcis, hvad det er, vi gerne vil, og så skal vi have alt det trækkraft og motoreffekt i den som muligt. Jeg ligger og kører 1800 omdrejninger. Det er en bakke, der er en godt 30 graders skråning på. Den har et skidegodt moment, og den har en god gearing. I kan se, at den er over det hele vejen igennem. Det er ikke sådan, at vi behøver at køre som svin for at få bilen til at arbejde det, den skal. Det er fuldt ud lige så meget en rigtig firehjulstrækker som alt det andet, der forhandles i Danmark. Jeg forventer, at Dacia Duster bliver en kæmpe succes. Det har den været i resten af Europa. Der er den solgt i 450.000 eksemplarer, på verdensplan 925.000. I Randers ligger Danmarks eneste professionelle kursuscenter for offroad-kørsel. Her ligger 40 års erfaring til grund for den omfattende test af Dacia Duster. Og jeg kan slippe den, og jeg kan give gas igen, hvis det er det, jeg vil. Så bilen er rigeligt over opgaven. Men lige det underlag, vi har i dag, der er vi sikre på, at vi skal hele tiden holde noget bevægelse. Fordi der er en lille smule glas. Men det fortæller os egentlig mere om, at dem, der har skruet den her bil sammen, at de har egentlig fået lavet en gearing, der passer skide godt til den motor. Hvis man vil holde sig væk fra det med en masse gearkasser og en masse håndtag til rigtig, rigtig mange 100.000 kroner, så mener jeg at købe en Dacia Duster, det er for kvalitet for alle pengene. For det der det er en bil, der for det første er en 4x4 bil, og som man har set hernede i dag, så kan den kravle op af de mest vanvittige ting. Den er mindst 100.000 billigere end noget, der bare minder om den.